Ja, hej Lars Klinger. Nu har du lige haft kursus her på Færøerne om vanskelige personer. Kan du sige sådan helt kort, hvad kendetegner vanskelige personer, eller hvad er det mest interessante ved kurset? Det, der kendetegner vanskelige, det er, at de formår at få os ud af balance. De kan altså gå ind og diktere en adfærd fra modparten på mærkværdig vis. Og det kan altså blive et minus for modparten, som måske ikke er vanskelig, men som lynhurtigt kan blive det, hvor temperamentet løber af med en, eller man bliver fuldstændig passiv mundlam af den aggressive eller den vanskelige persons adfærd. Og det er jo ærgerligt, at vi svigter os selv, og det jeg ser som den største udfordring, det er, at vi kan håndtere os selv i mødet med den vanskelige person. Så den vanskelige ikke skal diktere min adfærd, det gør jeg selv. Og så kan jeg bruge de bedste sider af mig selv i forsøg på at håndtere den vanskelige person. Okay, er det du kommer ind på i kurset, hvordan altså man ser indad? Ja, hvordan man ser indad, altså hvordan man ser udad, og så derpå ser indad. Hvordan agerer jeg selv, så man ikke lader andre trafikanter, for eksempel i trafikken, bestemme, hvordan jeg skal sidde og opføre vanvidsscener. Det skal andre bilister jo ikke bestemme, bare fordi de kører på en uhensigtsmæssig måde. Jeg vil godt selv have lov til at bestemme, hvordan vejen bliver fra punkt A til punkt B, så det skal andre ikke gå ind og diktere. Og det er det samme på ens arbejdsplads og så videre, eller i hjemmet, hvis ens samlever agerer uhensigtsmæssigt, så er det jo ærgerligt, at jeg også begynder at agere uhensigtsmæssigt. At jeg hisser mig op, eller hvis jeg ikke har lyst til det, og det har man jo sjældent. Altså det er da nemmere at bruge en nogenlunde balanceret energi. Så kan man nemlig sætte ind og bruge sin hjerne og sit intellekt på at udtænke en plan, hvor jeg kan argumentere godt for min sag. Så det er sådan hensigten med det, jeg fremfører her på kursen. Okay, det er spændende. Tak skal du have.